Hej, mit navn er Maja Engberg Sønderskov, og jeg kommer fra Ung i Aarhus, Grenevej Øst, hvor jeg er ansat som viceleder. Nogle af jer ved helt sikkert allerede, hvad Ung i Aarhus er, men der er ganske givet også nogle af jer, som ikke gør. Jeg vil derfor lige bruge et par minutter på at fortælle jer lidt om, hvad Ung i Aarhus er, og hvad vi i Grenevej Øst-området kan tilbyde netop jeres børn. God fornøjelse. Ung i Aarhus' vigtigste opgave er at lave god fritid for børn og unge i alderen 11-18 år. Ung i Aarhus er delt ind i 9 områder, hvoraf Grenevej Øst er et område. Grenevej Øst dækker 5 skoledistrikter, herunder Skødstrup-skolen, Skæring skole, Sølyst-skolen, Risskov skole og Strandskolen. Man kan sige, at Ung i Aarhus Grenevej Øst har 3 ben. Vores organisation består nemlig både af ungdomsskoleaktivitet, fritidsklubber og ungdomsklubber. Ungdomsskolen er for unge mellem 14 og 18 år. Ungdomsskolen tilbyder en lang række kurser, workshops, ture og aktiviteter. Der er også mulighed for at sidde i en række råd og udvalg, hvis man som ung gerne vil have indflydelse på ungemiljøet i vores område. Derudover udbydes der lektiecafé i alle skoledistrikter, enten på skolen eller i ungdomsklubben. Disse lektiecaféer er altid bemandet af kvalificeret personale, som kan hjælpe. Det er her ret vigtigt at pointere, at ungdomsskoledelen i vores organisation altid tager afsæt i de unges idéer. Det betyder også, at de kurser, workshops og ture, der er oprettet her i efteråret, bygger på de unges ønsker. I kan læse meget mere om vores tilbud i den brochure, I får efter denne lille film. Udover ungdomsskolen har vi også en række ungdomsklubber, som er tilknyttet forskellige skoledistrikter. Ungdomsklubberne er altid bemandet og er ligeledes for unge mellem 14 og 18 år. Ungdomsklubberne har typisk åbent et par gange om ugen fra eftermiddag til hen under aftenen. Nogle ungdomsklubber har også åbent i spisefrikvartererne i skoletiden. Der er en ungdomsklub i Sokkehuset i Skødstrup, der er klub Skæring på Skæring skole, klub Sølyst på Sølystskolen og værestedet på Risskov skole, som både dækker unge fra Risskov og Strandskolen. Åbningstiderne for vores klubber findes i brochuren. Vi har desuden også en klub på Godsbanen i Midtbyen, hvor der hele sommeren har været sommerklub. Denne klub forsøger vi pt. At spare gang i, så den fortsat kan have åbent i efteråret til gavn for ikke bare jeres børn, men unge fra hele byen. Fritidsklubberne er for børn mellem 11 og 14 år, så de er ikke så relevante at præsentere her. En af grundene til, at vi låner lidt af jeres tid her, er, at de unge skal melde sig til, hvis de vil deltage i en aktivitet, et kursus, en workshop eller gå i ungdomsklubben. Denne tilmelding er lidt besværlig for de unge, da de både skal bruge deres CPR-nummer og en mailadresse, som de skal huske koden på, vel at mærke. Vi håber derfor, at I som forældre vil hjælpe jeres barn med at oprette en profil i vores system, så de unge får nem adgang til at tilmelde sig et kursus eller en aktivitet. Stort set alle kurser og aktiviteter er gratis, udover ture, hvor der typisk er en brugerbetaling. Hvis der er problemer med at oprette en profil, kan I altid kontakte den lokale kontaktperson på skolen eller i klubben. Disse kontaktpersoner kaldes også Lukaser, og deres kontaktinformation findes bagerst i vores brochure. Tilmeldingen foregår via vores hjemmeside denyeunge.dk. De unge kan også løbende følge vores kurser og aktiviteter på Facebook-siden De Nye Unge. På vores hjemmeside denyeunge.dk går I ind på ungdomsskolehold her i venstre hjørne. Her kan I læse lidt om kurserne, workshops og de aktiviteter, vi pt. Udbyder. I højre hjørne kan de unge logge ind via et brugernavn og en adgangskode.
Hvis de ikke har det, skal de som sagt oprette en profil via linket Opret en profil. Det er her, at både CPR-nummer og mailadresse skal bruges. Det er faktisk en rigtig god idé at oprette en profil med det samme, også selvom man ikke er sikker på, om man vil benytte nogle af vores tilbud. Så er det nemlig noget nemmere at logge ind og melde sig til en aktivitet eller et kursus, hvis lysten til deltagelse pludselig melder sig. Det var lidt om, hvad vi kan tilbyde. I skal ikke tøve med at kontakte mig via min mail, som også findes først i brochuren. I kan også kontakte den lokale Lukas på netop jeres skole. Tusind tak for opmærksomheden. Rigtig god fornøjelse med vores brochure. Jeg håber meget at se jeres unge i nærmeste fremtid.